Hvad så derude, Danish Potato Family? Vi er tilbage i Farms med 2019 igen, og jeg håber selvfølgelig, at jeg har haft et godt nytår, god jul og det hele. Det er i dag mandag den 21. januar, og jeg tror faktisk, det er over en måned siden, jeg har uploadet en video her på kanalen. Så derfor er vi faktisk tilbage igen med en ny video. Jeg synes, at hvis ikke har gjort det endnu, så synes jeg selvfølgelig, at I skal smide en like her på videoen, hvis I synes, at jeg skal uploade hver eneste dag. Det kunne være rimelig fedt at få det hele op og køre igen her på The Danish Potato DK, på den her danske kanal, så der er en dansk YouTuber, der laver Farm Simulator videoer, og det kunne være rimelig fedt, hvis at, I gad at supporte det. Jeg håber selvfølgelig, at der er mange, der vil se med derude. Så smid et kæmpe like selvfølgelig, og subscribe til kanalen, hvis I ikke har gjort det endnu. Vi har faktisk 1200 subscribers her på kanalen, så det er rimelig fedt. Men lad os nu komme ind i det her. I den her video, der vil jeg simpelthen vise mit hjem, eller min farm, hvis man kan sige det, i Farm Simulator 2019. Det er i den her map, der hedder Felsburn. Jeg ved ikke, om jeg har spillet i den, men den ser sådan her ud simpelthen. Jeg ejer faktisk rimelig meget i den her map allerede. Jeg ejer mark nummer 1, 6, 7, 9, 10... 12, 13, 14, 15, 16, 17. Det er faktisk de marker, jeg ejer her. Hele mark nummer 13 er lavet til mit lille hjem, som I kan se her. Jeg ved ikke, hvorfor det er så pisse rodet herinde i mit hjem, men det er sådan set sådan, det er nogle gange. I kender det nok, hvis jeg kommer fra landet, eller også fra byen selvfølgelig. Mine forældres hjem, vi bor på en lille landsted, og der er faktisk også mega, mega beskidt hele tiden. Lige nu har vi sådan nogle små valpe, så det er sådan set meget fedt nok. Men i hvert fald, det trænger til at blive ryddet op, når man bor på landet, sådan er det bare. Men i hvert fald herude, hvis vi går ud, så kan I se, det er min farm, her er min køer. Jeg har ikke købt nogen køer endnu, men der kommer min køer, grise og heste. Jeg har nogle heste allerede, så det er rimelig fedt. Jeg har 1, 2, 3, 4, lader, hvor mine maskiner skal stå ind i. Og så har vi selvfølgelig mit fede hus her. Men hvad der fedeste af alt er, når jeg går ud her, to sekunder, hvis jeg, når jeg lige kigger op her. Det er simpelthen min udsigt fra huset og fra min porch. I kan se her, det her kalder man porch eller terrasse, men porch, det er det faktisk på amerikansk. En porch, det er en terrasse med overdækning. Det er sådan set sådan, det er. Men i hvert fald fra min porch, der kan jeg se ud over det her. Vi har en Mærsk containerskib, der sejler dernede. Jeg ved ikke, hvor det skal hen, men det skal sikkert et eller andet sygt fedt sted hen. Vi er selvfølgelig i Amerika her i den her Felsburn map, så det er sådan set rimelig fedt. Der er et lille skib der, jeg ved ikke hvad det er for et skib, det er nok OV Bunker, som er ved at gå konkurs, jeg ved det ikke, men måske, rimelig fedt ellers. Det er simpelthen mit hus det her, jeg synes det ser rimelig fedt ud, sådan udefra. Det trænger til noget maling hister her, men sådan er det bare. Jackie, hvad så Jack? Det er min hund Jack, jeg synes han er rimelig sej. Undskyld Jackie. Han er rimelig cool, dude. Han er faktisk dope nok. Jeg ved ikke, hvad det er for en hund, om det er en box. Nej, det er ikke en boxer. Jeg ved ikke, hvad den hedder, sådan en hund her. Men vi har faktisk en hund, der hedder Jack, og det er en border collie. Border collie, det er de der hunde, forhunde, hvis I ikke vidste det, men de er faktisk rimelig seje også. Jack er i hvert fald rimelig seje også i virkeligheden. Så det er Jackie, det der. Det her, det er hans lille hundehus. Skal han lige have noget mad? Vi giver ham lige noget foder, så kommer han nemlig og spiser. Skynd dig nu, huni! Skynd nu, Jackie. Kom nu, Jack. Tag noget mad, mand. For satan, han er hurtigt til at æde. Det er helt sygt. Så leger vi lige med ham. Ja, mega sødt. Det her er min pickup, simpelthen. Jeg ved ikke, hvad det er for en pickup. Det ligner en Ford eller et eller andet. Men den hedder bare Lizard, eller Lizard, eller hvad den hedder. Lizard. Jeg tror, det er Lizard, den hedder her i. I Farm Simulator 2019, så vi kalder den bare Lizard Pickup, men jeg tror det skal være en eller anden lookalike, something something, jeg ved ikke hvad det er for en lookalike, men something something, og det er sådan set fedt nok, tænker jeg i hvert fald, nogle gange i hvert fald. Så lad os komme ud og cruise lidt i min pickup her, min Ford F-150, lad os sige det hedder det, men i hvert fald herhen der kan I se, der er hestene. Jeg har ikke givet hesten noget navn, jeg har to heste simpelthen. Men hvad der er fedest af alt er, at jeg har lagt mine maskiner ind her, simpelthen i maskinhuset. Det står rimelig godt der. Og så har jeg de her traktorer. Jeg tænker nemlig, jeg ved ikke, nogle gange så holder
her i USA, eller i den her map her, der regner faktisk, jeg har ikke set noget regn endnu, så jeg tænker faktisk bare at lade mine maskiner være ude. Jeg kan ikke se, hvad der skulle ske ved det, så jeg har, I kan godt se, hvorfor den farve, der ligesom dominerer min farm, og det er bare sådan, det er. John Deere, det er vejen frem, og det er det også for mig, og det må jeg bare ærligt indrømme. Jeg synes, det er mega fedt, jeg synes, John Deere er en mega fedt brand, og også her i Danmark, altså. Jeg synes virkelig, at de gør noget fedt. Selvfølgelig har jeg også købt den sygeste traktor, der findes. Det er helt klart min yndlingstraktor, den her John Deere, eller den her Fendt 1050 Varivo. Pisse fed maskine, sindssygt fed maskine. Her har vi en 8.73 eller 8.73 RT, det hedder en 8.73, 8.400 eller 7.310. Vi har en 6.25, så det er rimelig fedt setup af her, eller lige her. Jeg ved ikke, hvorfor man ikke kan få en 8.73 på jul. Jeg ved ikke, hvorfor man ikke kan det her i spillet, men man kan få en 8.400R. Man kan få en, vi kan lige gå ind og se faktisk, hvad man kan få. Jeg tror, det er en 8.400, det er den største selvfølgelig, det er det også i virkeligheden, men jeg ved ikke, hvorfor man ikke kan få en 8.73. Man kan få en 8.245, 8.245, 8.295, 8.345, ja. Så kan man få den der 84R, 450 heste ud af den. Jeg har sådan en, den står faktisk hernede ved min for. Det er min 8.400R. Den er rimelig fed også, rimelig svedig maskine. Men i hvert fald, det er de maskiner, jeg har her på gården. Lille maskine, mindre, altså den her bælter, pisse fed maskine. Så har jeg det sindssygeste maskine på farmen, 1050'eren. Og så har jeg selvfølgelig 8.400. Herinde der har jeg en Bygman. Jeg ved ikke, I kender nok det mærke. Der er faktisk en del hestefolk, der bruger den i Danmark. Og så har vi en Starrer såmaskine. Jeg ved ikke, om I kender det, men det er et, jeg mener, det brasiliansk mærke. Vi har en planter her. Jeg skal plante nogle træer på et tidspunkt. Vi har en Lemken Gigant 12. Pissefed kultivator, eller harve, disk harve. Den er 12 meter bred, den er rimelig fed, rimelig stor. Så har en 5-fod plov her, og det er, det mærke her, det tror jeg ikke, I kender, det er AgroMash. Jeg ved ikke, om I kender det. Her i Danmark, der bruger vi mest Kværneland og Kuhn og sådan noget der. Også Lemken selvfølgelig. Så har vi den her Autostack Arcusen. Arcusen Autostacker, den er rimelig pisse fed også. Så det er sådan set, det er sådan set sådan, det ser ud på gården. På gården! Så det er sådan set meget, jeg synes det er meget, meget fed med de her forskellige ting. Det synes jeg virkelig, og jeg synes virkelig, det giver nogle muligheder. Muligheder! Vi skal simpelthen have købt nogle dyr på et tidspunkt, men ikke lige nu. Så mere eller mindre, så er det her sådan en lille tutorial eller gennemgang af min farm. Jeg har selvfølgelig 4 maskinehus, rimelig sindssygt. Så har vi hernede 5, jeg mener det er 1, 2, 3, 4, 5 af de her kanadiske siloer, eller amerikaner siloer. Jeg ved ikke, hvad man kalder dem, amerikaner siloer eller kanadier. Kanadio siloer, jeg ved det ikke helt, men det er i hvert fald sådan det er på det nuværende tidspunkt. Og så har jeg den her lille dirt road, eller jeg har den her lille markvej op til min farm, og det er sådan set meget, jeg synes faktisk det er meget cool. Kører simpelthen op til farmen her, og så parkerer man lige herude foran min farmen, det er selvfølgelig huset på farmen. Og så kan jeg simpelthen bare lige se udsigten her. Der er endnu et maskeskib, der er på vej ud, og Jack han er der. Fed. Så kommer vi lige hjem. Det eneste nederen, der er ved det her, det er, at man skal over på den anden side af huset, for simpelthen at komme ind i det. Det giver ingen mening, men sådan er det bare. Lad os lige gå ud her. Bum. Pisse fed. Men så går du over her, fordi det her over på den anden side af døren, den simpelthen står åben. Jeg ved ikke, hvorfor det kun er herover, men sådan er det bare. I kan se der. Bum. Pisse fed. Så det er sådan set mere eller mindre sådan, det er her på min farm. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den her farm. Måske kan I give mig lidt hjælp eller sådan et eller andet nede i kommentarsektionen her under videoen. Det skal I være velkommen til i hvert fald. Ja, så tænker jeg sådan set bare, at vi venter med at se på, hvad der sker.
Jeg håber selvfølgelig, at jeg får uploadet videoer hver dag. Det har jeg lovet jer. Men der var lige en periode, hvor at hvor vi var lidt nede, og det har vi selvfølgelig været den sidste måned. Sådan er det bare. Så ja, men vi er i hvert fald tilbage her på kanalen, og det er super fedt, synes jeg i hvert fald. Så endnu en gang tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig at smide en kæmpe thumbs up, hvis I synes, det er fedt, jeg er tilbage her på Tubers. Og Tubers Gaming, det er min engelske kanal, men Danish Potato DK. Jeg vil meget gerne lave videoer for jer i hvert fald hver eneste dag, så I har noget entertainment. Det kunne være pisse fedt. Endnu en gang tak, fordi I så med. Smid den tommel op, og selvfølgelig også hvis I ikke har gjort det endnu, eller hvis I kender nogle venner, der vil se dansk YouTube for farmaceuter, så selvfølgelig subscribe til kanalen. Det gør I bare ved at trykke på den her røde knap, der hedder abonner eller subscribe, jeg ved ikke hvad den hedder. Måske I kører i det engelske. Jeg kører det engelske hele tiden, men det er selvfølgelig op til bare jer, hvad I laver og så videre. Men selvfølgelig tryk på abonner eller subscribe knappen. Det gør rigtig fed. Og så ses vi simpelthen til en ny video på et senere tidspunkt. Tak, fordi I så med. Hej hej.